Jeg skal lige huske at ryste den godt, den her. Det står der på den. Det er backdraft. Og der står på den, at ens mund skal blive forvandlet til en sådan en menneskelig flammekaster. Det bliver egentlig meget spændende. Lad os se, hvordan den kan... Ej, den er så tyk, jeg ikke kan få den ud. Ej, lad være her. Prøv at løse lige rysten her til. Godt squeeze, sådan så vi kan mærke det. Sådan. Jeg har ikke engang fået den ned, den er så tyk, man ikke har synkt den her. Jeg fanger også stærkt den her. Så man slet ikke kan... Man kan slet ikke smage i sin egen mund sådan. Så man bliver sådan hele dagen... Ligesom man har fået bedøvelse hos tandlægen faktisk. Så man ens mund bare er fuldstændig væk. Og det er fandme... Og kæft, det brænder over i hele hovedet. Jeg har ikke engang løgn til andre, de brænder sådan, de brænder sådan ned i halsen, sådan, og sådan en lugtsmand i munden. Den her, de brænder bare hele hovedet. Den er fandme god, den der. Hold kæft, den brænder. Det er sjovt, den kan brænde så meget, fordi man tror, at den brænder ned i halsen. Det gør den slet ikke. Den brænder faktisk overhovedet ikke ned i halsen. Den er faktisk rigtig god, den der. På sådan en rigtig ubehagelig måde. Hvor smager den, altså? Nej, det mælk, det gør ingenting. Det gør ingenting. Nu brænder den ikke så meget i ansigtet, men nu går den sådan mere ned i halsen, så nu begynder den at komme ned. Men det er ikke så slemt som på den første. Det er sgu en god chili, det her. Det er det fandme.